Hvad så YouTube? Og velkommen til episode 3 sammen med Minecraft. Fuck. Så. Jeg har fået en texture i dag. Jeg ved ikke lige hvad jeg skal. Fuck, jeg lagger lige nu. Jeg skal lige få ned det her lag. Pas på, der er en sammen før. Her. Jeg fandt min grim, den er. Okay, jeg skal lige sætte min grafik lidt ned. Lidt for høj. Den på 6 sådan. Okay, hvad skal vi lave der, Nikolaj? Jeg har lige ude at plante nogle frø. Eller ikke nogle frø, nogle træer. Vi skal lige skaffe noget mad. Vi skal lige nakke nogle grisebasser. Som... Har du en faction? Ja, var du med i den? Ja. Og du skal... Skråstreg F invite. Så er det Minecraft. Nej. Jeg fik en besked. Hvem er det, der skriver? Hvor er den dum. Jeg går lige en nakker dem. På ingen tid. Dik. En grim ko. Duk. Hey Nikolaj, vil du ikke gå ned ad mine? Eller sådan noget? Hvad? Vil du ikke gå ned ad mine? Fuck, mand. Wow, det bugger. Hvad sker der? Fedt sådan. Det er ved mig. Nej, men det er ikke det. Lige så kom der bare, jeg kunne se gennem jorden. Mærkeligt. Au. Jeg kan se en, med mindre det er dig. Du slår mig ikke, når jeg kommer. Det kan lige så godt sige dig. Er det noget af mine, eller hvad? Ja, jeg er på vej ned. Okay, fedt. Har du lavet noget nede i jorden? Ja, vi har mine, Oscar, vi har... Jeg skulle have lavet jernmænd. Er der jernmænd dernede? Ja. Det skal jeg lige se. Du har ned i mit hul. Du dør ikke, fordi jeg har vand hernede. Hvor er dit hul hen? Hvor fanden har I en jernmand spawner fra? Det har vi heller ikke. Jo, I har. What the... Nej, lad være små spawneren, Det er godt dræbt dem, vi får jern af det. Der er en chest hernede. Har du noget jern på dig? Nej, de har meget liv. Lad Jeg være... lige en eller anden, så jeg kan få noget jern. Så jeg kan lave et jernsværd. Og har traktor. Nå, jeg ved godt hvorfor. Hvorfor? Det er meningen, så skal de dø. Så jeg har tænkt, Ups, jeg kom til at gå op i lavaen. jeg har taget dine ting, så de forsvinder. Bare lige giv mig dem, når jeg kommer. Husk at dukke under lavaen. Og hvad? Hvorfor starter jeg ikke ned ved dig? Hvor er du henne? Jeg har lagt det i kisten. Nej, på den home. Jeg går bare lige home. Jeg lavede altså lige hurtigt dit jern. Ja. Bare tag det. Der er vi masser af hjemme i chesten. Så det er ikke noget at tude lude over. Shit. Sebastian, Ja. er det ikke vildt? Jeg troede ikke, der var jernspawner. Jeg har lagt dine ting i kisten. Det kan jeg godt se. Det er da en okay læderbody. Oh my god, de har mange liv. Nu gør man for at rose, så jeg har nagt dem. Nogle gange. Oh my god, de har meget liv, de har. Det er meget godt. Du skal godt tænke på. Jamen, jeg forstår bare ikke. Der burde vel have været nogen hernede. Eller har han fået det en admin eller noget? Ej, shit, de slår det på mig. Jeg synes ikke, at du dør så bedst.
Jamen, de er jo farlige. De skader lidt nogle. Hvor er det henne? Jeg skal se. Skynd Sebastian, jeg dør fandme snart af en. Jeg skal stå home. Nu kommer Jeg den. overdrevet vildt, ja. Er det den? Men når tingene ryger ned, så bliver det jo bare samlet op i chesten. Ja. Vi lægger over alt det jern der, vi får. Er det ikke også som med dig, at... Jamen, jeg synes, den er lidt mærkelig. Fordi, ja. Vi skal bare stå her og tage isen. Au! Nu dør jeg. I eddermame provokerende, de er. Dør du? Ja. Nok det der. Det skal du. Det her. Hvordan, det var da mærkeligt. Jeg forstår virkelig ikke. Jeg skal ned og have mine ting, ned og have mine ting. Der ligger de. Så for dugter. Det er bedst, tror jeg. Der ligger en hjelm deroppe, Sebastian. Hvor? Op over lavaen. Ja, lige meget. Der ligger også en i. Jeg lægger lige en armor i. Nej, vi har alligevel 2 om, så godt. Hey, min pude. Hvor er resten? Hvor? Hvor er mit jernsvær? Ja, det er mit. Jeg lavede et jernsvær, du har et stensvær. Jeg har kun det her. Og så er det svær her. Det er mit svær. Tager jeg bare øksen. Og spawner der ikke nogen af de der grimme nogen. Det er fordi vi ikke er tæt på spawneren. Hvorfor skal der så være alt det her vand, altså? Fuck, jeg røg lige ud. Hvorfor røg du ud? Du må ikke drikke vandet, Sebastian. Hvad? Du må ikke drikke vandet. Det gør jeg heller ikke. Nå, jeg kan ikke join. Hvad står der? Er du joinet der? Hold spawneren var fandme lige væk. Hurtigt. De er fandme farlige, hva'? Nej, bare lad dem ryge ned i lavaen, så får vi jern. Så står jeg på kidet. Så ved vi, hvordan man laver sådan en der. Bare med andre ting. Med en ovn. Måske. Hvis man kunne lave sådan en smelteovn eller sådan noget. Jeg har set Gax, han har lavet en. Så det er faktisk rigtig sej. Jeg synes bare, det er lidt mærkeligt, der er sådan en her. Jeg har kun set, at man kunne få sådan nogle her i tjekket. Ja. Det er sgu mærkeligt. Så... jeg går ned og kigger meget deri. Ej, de dør ikke alt. Det er sgu ikke alt, der kommer i. Hvis jeg laver nogle flere træk Til? så at der er trakte over det hele dernede. Nå, er det trakte, de bruger? Ej, shit. Går du ikke op og laver nogle flere trakte? Nej, det gør jeg godt ikke. Fordi hvis du kigger, så ryger den i den trakt, og så den, og så den, og så ryger det herned i. De der trakt, jeg tror det er fint nok. Nej, jeg kan lave flere trakte. Hvis den får mig en gang til, så dør jeg. Jeg skal lige bruge jern. Vi har 61 jern. Pas på, jeg kom til smart skilt. Ej, jeg kom til smart skilt dernede. Nej. For helvede, Sebastian, din idiot.
Ja, jeg har 3 skill her.